Vi har fundet en løsning på, hvordan en enkelt sekretær i kirurgisk ambulatorium hver eneste dag kan få 93 minutter til at løse andre og mere relevante opgaver, end hun gør i dag. Og så har vi sparet HAU for 8.500 kroner, og nu vil vi vise jer hvordan. Vi har taget fat i afkrydsningsjournaler og de frustrationer, som de skaber for sekretæren i kirurgisk ambulatorie hver eneste dag. Tallene er taget ud fra de planlagte undersøgelser, og det er cirka 6 om dagen, og der er problemer i cirka 50% af tilfældene. Og det vil vi vise herover. Det der sker, det er, at patienten kommer ind til lægen, og her der undersøger han patienten i cirka 10 minutter og bruger 10 minutter på at udfylde det her skema i hånden. Det her skema det kommer så over til sekretæren. Hun henter en skabelon ind i Opus, og hun taster så derefter ind efter det skema, som lægen har skrevet. Og så kommer så alle undtagelserne her. I 50% af tilfældene er det rigtig utydelig skrift, og man bruger tid på at spørge de andre kollegaer i samme rum, om de kan tyde det, og man bruger tid på måske at slå op tilbage i journalen for at se, om man kan se, hvad der er foregået. Og man bruger måske endda også tid på at tjekke vagtplaner, hvilken reservelæge var egentlig på vagt, da man ikke kan tyde, hvem der har skrevet under på afkrydsningsjournalen. Det er i 50% af tilfældene, og den sidste har vi så kun givet 5%, og der må man måske endda spørge lægen direkte, prøve at få fat i ham eller hende, og for at få tydet, hvad der står. Det giver i alt rigtig mange minutter, 93 minutter, som sekretæren bruger på det. Og i det her eksempel, der er det, når de kommer over til sekretæren, så er det last in, first out. Så der er ikke rigtig noget system i det her. Vores forslag til en forbedring i hvert fald kunne være, at lægen faktisk overtager lægen tager undersøgelsen, men også tager registreringen. Så de minutter, han bruger på undersøgelsen, de forbliver de samme. 6 af 10 minutter på 60. Men hvor han selv henter skabelonen i Opus, og så bruger 6 minutter på det, men udfylder skemaet elektronisk i Opus, mens han foretager undersøgelsen. Og den har vi sat til 13 minutter, så vi kommer op på 78 minutter. Og skal man se det i det store billede, det vil så sige, at der vil være en øget arbejdsbelastning for lægen på 24 minutter per dag, men det skal ses op imod, at sekretæren får frigivet 93 minutter per dag til at lave andre opgaver. Og ikke nok med det, så vil patientsikkerheden øges markant, og der vil være færre UTH'er. Og i det store hele vil det kreere et bedre flow i hele afdelingen. Vi har valgt at kigge på de forskellige trin, der er i forbindelse med en forundersøgelse. Så man kan se her, når en patient kommer ind på hospitalet, skal han igennem rigtig mange forskellige trin. Det er et temmelig besværligt forløb, og der er desværre også kun ganske lidt, vi kan ændre på. Men med vores forbedringsforslag, så kan patienten undgå at skulle tilbage til ambulatoriet efter at have været hos anæstesilægen. Man kan tage direkte hjem efter undersøgelsesdagen. Det andet røde punkt, der er heroppe, det vil vi også gerne eliminere ved at få anæstesilægen til at komme op i ambulatoriet og tilse patienten. Men det er desværre ikke noget, der lige står til at ændre på. Så patienten skal stadigvæk derned, men slipper så for at have papirjournalen med i hånden. Ja, og som I alle nok allerede har lagt mærke til, så har vi valgt at lave den her fremlæggelse elektronisk, og sidder derfor hjemme på Bornholm, og nu skal I høre hvorfor. Vi har også prøvet at regne lidt på HAU's omkostninger ved at sende os 3 Bornholmer over til fremlæggelse på skolen i Lyngby.
Og før vi kan rejse, så skal vi have bestilt billetter. Vi skal undersøge flyafgangene. Vi skal ringe til et agentbureau, som skal bestille billetterne for os, og så derefter skal vi bekræfte billetterne på mail. På selve dagen tager vi afsted tidligt om morgenen, og så, som I kan se, så er der rigtig meget ventetid og meget transport. Vi skal både med fly, og vi skal med metro, og med S-tog og med bus, før vi så ankommer til skolen, og det gør vi 1 minut før tiden klokken 9, at det hele starter. Så fra klokken 9 til klokken 12.20, der er selve fremlæggelsen, hvor vi er på skolen. Klokken 12.20 går turen hjem mod Bornholm igen, og der skal vi først med bus, tog og metro, før vi kan komme videre til lufthavnen og flyve hjem. Og vi skal med et fly klokken 2, så tiden er ret presset. Vi lander så på Bornholm klokken 2:30, og inden vi så er hjemme hos os selv, er klokken 3. Vi viser her den kortest mulige rejsetid, der er fra Bornholm og til skolen i Lyngby, og her har vi ikke taget højde for, om der skulle være forsinkelser. Og hvis vi ville have givet os selv en buffer i hver ende, så skulle vi have bestilt flybilletter til klokken 6:15 om morgenen i stedet for, og hjem igen klokken 4:15, så vi først ville have været på Bornholm klokken 5. Og som I kan se her, så bruger vi på en fremlæggelsesdag 8,5 time, og det koster HRU 2800 at sende os derover. Her har vi så et løsningsforslag, som gør, at vi kun bruger 2 timer og et kvarter ved at tage fremlæggelsen her elektronisk, og det koster ingenting. Ved at 3 elever kan lave fremlæggelsen fra Bornholm, sparer HRU 8.484 kroner, og hver enkelt af os elever sparer 6 timer og 21 minutter.